Nu skal I prøve at se en rigtig flot te her. Vi har rigtig mange forskellige tearter. Den er hurtig, den her. Den hedder kålte. Prøv lige at se nogle flot farver, den har. Ej, den er fin. Så kålte. Og de er altså i forskellige farver. Åh, fløjten. Fedt.